Lægevagten, det er Henrik Christiansen. Min mor er syg. Er din mor syg? Hvordan er hun syg? Det ved jeg ikke, men hun er meget syg, og det gør ondt. Må jeg tage med din mor? Ja. Anja, siden jeg kunne ikke styre. Goddag. Jeg kan forstå, at du har smerter. Karnım yanıyor gibi. Hvad siger du? Hvor gør det præcist ondt? Jeg er meget syg. Gør det ondt i brystet? Ja, Gør det ondt i maven? ja. Har du ondt andre steder? Har du feber? Feber. Ateşin var mı anne? Ateşin. Jeg er meget varm. Her yerim. Jeg ağrıyor. Hvad siger du? Du bliver nødt til at tale det tydeligere. Det er mig, Ilhan igen. Hun er altså rigtig ondt. Okay. Er der andre voksne i Ilhan? Nej, min far er på arbejde. Okay, jeg tror, det er bedst, vi indlægger din mor. Okay. Anne, hastaneye yatman gerekiyormuş. Şimdi mi? Evet, şimdi hastaneye yatman gerekiyor. Henrik Christiansen her. Jeg vil godt indlægge en kvinde med brystsmerter. Ja, måske. Kom med her. Går det? Hej. Det er Birgit, du kom med, ja. Vi skal ind på den første stue. Ja. Der står, at det kan være en blodprøve i hjertet. Hvordan ser det ud? Vi har taget EKG. Det virker normalt, så umiddelbart ikke. Okay. Vi skal nok tage os af jer. Og luft nok? Det ser sådan ud. Fint. Ellers noget, jeg kan sige? Nej, hun snakker ikke så godt dansk, men sønnen gør. Skal vi se her. Jeg har orienteret faren om. Okay. Hvis du kommer ud her til din højre side. Det var Ilhan, du hed, ikke også? Jo. Ja. Ved du hvad, kan du ikke sige til din mor, at de ikke behøver at være bange? Hjertekardiogrammet ser fint ud. Ja, jeg græder. Så du kommer herover side. Gå bag med din mor. Skynd dig at sige det til hende, ikke? Anne, nu korkma. Altså, kalple ilgili bir şeymiş. Kalple miymiş? Kalpliymiş, korkma. Hjertediagrammet. Nej. Det skal nok gå. Kom, se. Så lige den her her. Jeg ved ikke rigtig, om det er noget med hjertet. Nu skal du se her, Birgit. Nu tager vi lige nogle blodprøver af dig, ikke? Oj, helt simpelthen. Det skal nok gå. Bare tage det helt stille og roligt. Det kommer ikke til at gøre ondt. Sammen. Jeg skal låne armen her. Duruyor. Og nu kommer der et brik. Så er det overstået. Merhaba Birgül. Ay Kerim. Neyim var canım? Ne oldu sana? Her yerim ağrıyormuş gibi yani. Çok kötü. Allah Allah, Allah Allah. Kalple bir şeymiş diyorlar. Hvad er der galt med min kone? Jeg tror ikke, der er noget galt, men vi prøver at undersøge hende. Men hjertet. Ja, vi regner ikke med, at der er noget galt med hjertet, men vi tager lige nogle blodprøver for at se, hvad der kan være problemet. Er du læge? Nej, jeg er sygeplejerske. Jeg vil gerne tale med en læge. Ja, vi har ringet efter ham, han kommer så snart han Vi kan. vil have en læge nu. Geçmiş olsun be gelin. Neler geldi başına. Ay güzelim ben, ne oldu sana bu yaşta? Düştün kız yataklara. Ne oldu abi? Ha? Bilmiyorlar. Kimse bilmiyor. Kız suratın bile soğumuş be. 2 gündür böyle. Ne diyor doktor, ne diyor abi? Hvornår kommer lægen? Han skal nok komme. İlhan, neden o kan tahlilini yaptılar? Bilmiyorum baba, hiçbir şey bilmiyorum. Hvorfor tog jeg blodprøve? Det er fordi, vi undersøger hende for infektion og sukkersyge, stofskifte, saltbalance og hendes blodprocent. Min kone har ikke sukkersyge. Nej, men det går vi heller ikke ud fra, men det er meget vigtigt at få afklaret. Abi hemşire ne diyor ya? Birgül'ün şeker hastası olup olmadığını bilmediğini söylüyor. Ya Erkan'ın hanımı şeker hastalığı yok muydu? Ay o kadın çok hasta, çok fena. Ay, ya bir dur sen üzülme şimdi. Vallahi. Goddag, goddag. Hej, jeg er Kambo. Kerim, Birgül's mand. Birgül, er det korrekt udtalt? Ja. Du har smerter.
Kan jeg forstå. Skal du se, det første vi lige gør, det er, at vi lige skal lytte på brystet. Så jeg trækker lige til siden her. Hvis du lige er sød og løfter op her. Okay, det er fint. Vi kan også gøre det sådan her. Birgül, jeg må lige have dig til at hjælpe mig med at finde ud af, hvad du fejler. Ne diyor? Diyor ki hastalığın ne olduğunu bulmak için ona yardım etmeliymişsin. Birgül, jeg skal lige mærke dig på maven. Godt. Gør det ondt her? Au, ja. Og her? Har du haft det længe? Ne kadardır böyle? 2 gündür. 2 dage. 2 dage. Okay. Har du haft det før? Önceden de böyle ağrıların var mıydı? Her şeyi bize soruyor. Hiçbir şeyden anladığı yok ya. Bu bir şey bilmiyor ya. En iyisi başka bir doktor bulalım valla. EKG og røntgen viser ikke mistanke om, at der er noget alvorligt galt. Vi ved endnu ikke, hvad det kan være. Det kan være noget galdesten, det kan også være en almindelig svær virusinfektion. Vi må vente på blodprøven og så se. Nu er du forhåbentlig ikke i tvivl om noget, vel? Nej. Godt. Jeg kommer igen senere. Ne bu geldestin ya? Oğlum İlhan, nedir bu geldestin? Det ved jeg ikke ama safra taşı ya da böbrek taşı olabilir. Safra taşı mı? Ay. Nasıl? Vallahi bakkalın yeni gitmemiş miydi safra taşından geçen yıl? Yok ya o Yok bakalım yeni değil vallahi ya. kocaman adam gitti. Ya tamam bırakın şimdi ya. Korkma canım, korkma, bir şey yok. Korkmayın. Tamam. O yoktur bence sende. Yok değildir. Ben yanlış Tamam. biliyorum.